Bedre Bustur-kampagnen gør en forskel for mig i min hverdag, når jeg har lejlighed til at tale med passagererne. Få en samtale i gang, i stedet for hverdagen, hvor man bare får en nik, eller måske samtidig ikke engang taler med de fleste af dem. Min bedste oplevelse under Bedre Bustur-kampagnen har været at deltage i fødselsdagsarrangementet for Mukhtar, hvor vi alle sammen stod i Folkets Park og hyldede ham og sang sammen med professionelle sangere. Den her buskampagne har gjort den forskel, at mine passagerer blev glade, fordi jeg kunne snakke med dem, og at mine kollegaer har været smilende og så glade for at se mig. Det, man kan sige, der har været min bedste oplevelse, det er simpelthen alle de der søde, rare, venlige mennesker, man har mødt. Bedre Bustur-kampagnen har betydet det for mig, at jeg har mødt vores passagerer på en anden måde og haft bedre tid til at snakke med dem. Min bedste oplevelse under kampagnen Bedre Bustur har nok været, når jeg har mødt vores passagerer. De har udtrykt deres generelt tilfredshed med, hvordan vi normalt, de fleste af os, kører bus. En bedre bustur for mig gør hverdagen, når chaufførerne smiler og kunderne er glade, når de kommer op i vores busser og følger med i vores kampagne. Min bedste oplevelse under Bedre Bustur-kampagnen har været omkring hjertet, hvor folk har syntes, det var lidt morsomt, at vi havde kærlighedssædet, og man kunne få lov at kysse, men det var måske en bedre idé at sætte det for bagerst i bagsædet. Bedre Bustur gør den forskel i min hverdag, at jeg kommer tættere på passagererne og lærer dem at kende, og taler med dem på en helt anderledes måde, end jeg gør hver dag i bussen. Det har både været sjovt og spændende at deltage i det her, og jeg glæder mig faktisk til at være med næste gang også. Min bedste oplevelse under kampagnen var faktisk, at der en mand på 82 år, der kom hen og spurgte, hvad det var, vi gik og lavede. Og da jeg så forklarede ham, hvad det var, vi gik og lavede med kærlighedssæderne, og sagde til, at man skulle passe på med at sætte sig ned, der kunne risikere at blive holdt i hånden, så var han dybt interesseret i at få udpeget kærlighedssæderne lige på stedet. Bedre Bustur gør en forskel for mig i min hverdag, når jeg møder mange positive mennesker, og det synes jeg, vi har gjort rigtig meget i den her kampagne, og det er dejligt at se. Den bedste oplevelse i den her kampagne, det er jo lidt svært, fordi der er rigtig mange, men jeg vil nok sige, at den her kærlighedsuge er rigtig, rigtig sjov. Og specielt, når vi har de små hjerter, vi kan dele ud til alle mulige sjove mennesker. Ja, Bedre Bustur har gjort en stor forskel i min daglige liv som buschauffør. Det har gjort mig en bedre chauffør og mere serviceorienteret til mine passagererne. Og det har øget den der service intens i mig og gjort mig til en bedre buschauffør. Det også henter frem den smil og bedre selv, jeg har i mig selv. En bedre oplevelse i det hele, i den 5 uger kampagne, som får den her Bedre Bustur, det har gjort den der forskel, eller den der brud, som vi har mellem passagererne og chaufføren, er blevet brudt. Så vi ligesom en stor familie, at være her for hinanden. Jeg giver det en bedre bustur, det er det meget glad, at komme ind i bussen og blive velkommen med en smilende ansigt, det er det meget glad for. Så det giver den der form for, at vi står og hilser på hinanden meget pænt og snakker meget pænt hinanden. Så jeg er sammen meget glad. Bedre Bustur-kampagnen har for mig betydet, at jeg har mødt mine kunder på en anden måde, end jeg normalt plejer at gøre. Og det har jeg været rigtig, rigtig glad for. Ja, altså, alle de der unger, som sønner alle vores slægt der, det er jo ret sødt, at de kommer fisende hen til en og siger, øj, hvad har du i dag? Det har været ret hyggeligt, ikke? Og så får man også lige slået med de unger der. Det har været ret sjovt. Kampagnen gør jo ens hverdag, den bliver meget anderledes, end den ellers er. For vi har lige pludselig tid til at tale. Vi har tid til at tale med vores passagerer, og man får tid til at tale med en masse kollegaer. Og det er virkelig herligt, især når man som jeg samtidig er linjerepræsentant. Og man kan så igen, når vi kommer tilbage i hverdagen, så bliver der sådan en lille genkendende nik imellem alle passagererne, når man så møder dem. Og nu er det jo 4. gang, så det ender jo snart med, at man er i familie med mange af de passagerer, vi har på 150S. Ja, min bedste oplevelse i kampagnen, den startede faktisk allerede nede på Møn, hvor vi var på et 3-dages kursus. Men den var også lidt chokerende, fordi der fandt jeg ud af, at jeg var faktisk kun nummer 3 af linjerepræsentanterne i bordtennis. Så det er en af de ting, vi skal have ændret på i den næste kampagne. Ja, buskampagnen, den har jo betydet for mig, at der er flere, der kommer til at lære mig at kende. Og så har jeg jo så også uddelt nogle postkort, og det har jo skabt lidt humor ind imellem, og det har jo sagt, der er mange af passagererne, der har sagt, jamen, så kan vi jo altid kende dig, når du er ude at køre bus.
Ja, min bedste oplevelse, det har sådan set været mange forskellige. Altså den ene, det har jo været en ældre dame nede på Lyngbyvej, hvor vi har stået nogle gange. Hun genkender mig efterhånden, så hun smiler allerede, når jeg går hen til hende. Og så en af mine bedste oplevelser, det var en ung pige i bussen. Hun ville ikke have noget slik eller sådan noget. Så siger jeg sådan i skæg til hende, vil du så ikke have noget andet sødt, du kan få et billede af mig? Så siger hun, jo, det vil hun da i hvert fald meget gerne, og det fik hun så. Bærebus-tur-kampagne gør mig meget klogere, og jeg har lært mange ting af. Og nummer 2 spørgsmål er sådan, jeg nyder det, og jeg elsker at snakke med folk. Kampagnen har betydet, at man får mere kontakt med sine passagerer i hverdagen. Den bedste oplevelse i kampagnen er, at folk bliver mere positive, når vi snakker med dem. Bedre bustur, det er kampagne. Den har snakket med kunderne, passagererne. Det synes jeg, det er det bedre i hverdagen. Altså snakke med dem, man kører sammen med, og høre, hvordan deres bustur er. Ikke? Altså, den bedste oplevelse, det er nok, at man kan hjælpe kunderne med. Der er jo mange, der er rigtig glade for vores kampagne. Bedre bustur-kampagnen gør jo det, for mig i hvert fald, at jeg bliver gladere. Samtidig med kan jeg jo mærke på kunderne, passagererne, når de kommer op i bussen, at de også bliver gladere ved, at de genkender mig fra stopstederne. Og det gør jo en bedre bustur for mig. Den bedste oplevelse i den her kampagne, det var en dag, her forleden dag, hvor Morten og jeg, vi stod og frøs hernede ved Rydparken station, hvor af en eller anden grund, så tabte jeg både blage og min slik. Og det lå jo der kravlet rundt efter, da en lille dame kom og siger, om hun skulle hjælpe. Hun kom med en lille fejekost, hun lige havde købt. Bedre bustur-kampagnen gør en forskel i min hverdag på den måde, at jeg har virkelig opnået at få snakket en enorm masse med mine passagerer, som jeg ellers ikke har så meget tid i det daglige til. Og jeg har også fået snakket en masse med mine kollegaer, og det har været rigtig godt. En af de sjoveste og bedste oplevelser, jeg har haft i kampagnen, det var, da der var en kvinde på Nørrebro station, der faldt for mig, og hun blev ved med at cirkle rundt om vores stoppested, hvor vi stod vagt, og ville hele tiden i snak med mig, og det var en meget morsom oplevelse. Kampagnen gør en forskel på mig, for mig i min hverdag, for at møde forskellige positive mennesker. Altså der var også nogle stykker, som der var også negative, men det var mig for. Og så kunne jeg også selv huske diske, som vi har lært på kursus. Det er 3 dage. Min bedste oplever i kampagnen for at have mere til det sammen med mine kolleger, lære dem bedre at kende. Bedre bustur, der har været dejligt at møde kolleger, og de smiler, og passagererne de smiler, og de er glade og går godt. Det bedre oplevelse i busturen, det var det kærlige studer. Det piger gasser mig hver gang, jeg skal kysse pigerne. Tak! Oplevelse af kampagnen er jo, nu har jeg prøvet det nogle gange, at når man så kommer ud i bussen igen og møder folk igen, så genkender de en, ikke? Man får en eller anden dialog med folk, ikke? Som man kan fortsætte fra den dialog, man egentlig har haft ude i stopstedet. Det er jo selvfølgelig kortfattet, fordi når de bare går forbi en. Jeg synes, det har været sjovt. Jeg vil meget gerne være med igen. Det sjoveste, jeg synes, jeg oplevede i den her kampagneperiode, det var inde på Nørreport station, hvor der sad 5 ældre søstre i et busskur og ventede på bussen, og så gik jeg hen med vores kur med vores badges og spurgte, om de ikke skulle have sådan et score-badge. Så siger de, hvad er score-badge? Hvad er det? Så siger jeg, det giver jo ret til at sidde nede på vores kærlighedssæde og flirte med passagerer. Jo, det skulle de i hvert fald have, og så skulle de lige have 2 til, fordi de havde 2 veninder, der også kom og skulle med bussen, og de skulle i hvert fald også have score-badge. Så. Skal vi gøre det igen? Bustur går en forskel for mig at komme i nærheden af passagererne og kunne snakke med passagererne. Det har været en kanon succes. Bedste oplevelse under bedre bustur-kampagne har været altså det der kærlighedsord med hjertensæderne, der har været. Kampagnen har gjort en stor forskel for mig i hverdagen, så jeg skal til at i gang igen. Al den der kontakt, man har haft med passagererne, hvor man har hørt deres forskellige meninger om tingene, som er med til, at vi kan gøre en bedre bustur, både for dem, men også for os selv som chauffør. Den bedste oplevelse i kampagnen, som det er, når man kørte med bussen, og man kom med bolsjekurven og folk sagde, hvad er det? Når man så fortalte dem, hvad det var, så var de meget positive, fordi nu havde de tid til at tale med os, og vi havde også tid til at tale med dem. For kampagnen, det betyder det glad passageren. Min bedste oplevelse til kampagnen, det er rigtig glad passager, jeg får.
Kampagnen har gjort en forskel i min hverdag, ved at jeg får lidt bedre tid til at tale med mine kollegaer og mine passagerer. Og den bedste oplevelse har nok været, at vi var på Sundby Vesterplads, og vi kunne afløse vores kollegaer, så de kunne få en ekstra pause derude. Det var der mange, der var glade for.